Ja, hej. Velkommen tilbage. Vi har fået lidt henvendelse på videoen fra i går om, hvad det var, der skete med de her visitkort. Jeg vil prøve lige at demonstrere, hvordan man kan lave et af de her composite loops, som indgår i mange af Intuitive-fluerne nu om dagen. Composite loops er egentlig noget, der er meget bekendt opfundet af Jerry French. Det her trick med visitkortene, det er Tobbe Hedin fra Sverige, som har vist mig, hvordan man klarer det. Ja, vi kører. Læg et visitkort på bordet, og det skal være et skattedankers visitkort. Det vil vi godt tage først som sidst, ellers så sker der nogle forfærdelige ting undervejs. Men det kan man undgå, hvis man bruger det her. Tag en lille bundt hår, den skal vi bruge lige om lidt. Her er det vist noget possum. I bunden af kompositloopet skal der ligge et tyndt lag dubbing. Jeg bruger det her UV Ice Dub fra Sibai til stort set alt, også til det her. Tricket er ikke at bruge for meget, det er svært, men og det er vist allerede gået galt, men nu prøver vi. Og jeg bruger kanten på visitkortet som rettesnor, kan vi kalde det, for hvor materialet skal ligge. Kanten vil der være der, hvor bindetråden kommer til at gå, så alt, der stikker udenfor, det kommer ikke med ind i selve loopet. Ja, til den her flue har jeg valgt at bruge noget strus. Trækket der prøver at fordele sådan nogenlunde jævnt. Det blev vist lige lidt for meget en klump der. Men nu ser vi. Det er også rigtig fint at komme lidt amherst. Lidt i amherst fasan ind. Tager en 7-8 strå eller sådan noget. Det er lidt omstændigt, men der er kun en vej, det er at få lagt dem på enkeltvis. Sådan jævnt fordelt. Der er nogenlunde jævnt i hvert fald. Sådan. Og så vil jeg prøve at have lidt stråler ind fra øjefjern på påfuglen. De øverste fjer her, de fungerer. Eller stråler, de fungerer helt fantastisk. De har faktisk meget bekendt, eller den samme effekt som de stråler, som man kan bruge fra reafjer. Den store forskel er bare prisen. En reafjer, den koster vel sådan cirka spidsen af en jetjer, ja, eller halv spids. Mens de her fjer fra påfuglen, de koster ingenting. Eller, du kan købe dem i min lille biks til, jeg tror vi har dem til 8 kroner, eller noget den stil. Og der er til mange fluer i sådan en enkelt fjer. Ja, sådan en stak på der. Så skal vi have et lag dubbing henover, det skal altså være et lille tyndt lag. Forsigtigt. Det holder lidt sammen på det hele. Et let tryk. Og så kommer tricket. Det andet visitkort lægger vi hen over det første og holder godt sammen. Således. Så er der styr på materialerne. Så kan man lige tage saksen og trimme lidt. Det som stikker lidt for meget udenfor. Sådan. Lægger vi herover.
Jeg så har lige forberedt en flue, hvor vi kan sætte vores composite loop i, som vi lavede forberedt. Jeg har lavet en dubbing lykke, som er lang nok til, at selve visitkortene kan være der. Den skiller jeg lige ad. Sådan. Og lægger ind materiale ind. Og så skal man sådan set have lidt selvtillid, så skal man slippe kortene. Sådan. Hold ved. Og begynde at køre med sin, som man nu har til at spinne rundt med. Og det ser helt ærligt herrens ud. Det vil jeg gerne indrømme. Hvis man tager en dubbingnål, eller hvad man nu ellers lige har ved hånden, og kører ned langs tråden, så kan man sådan krat materialerne lidt ud, få dem dele væk, som ikke rigtig.